Så Pia, M.I.M. er kommet med det her helt vildt fine lilla print med de fineste blomster på. Jeg er hoppet i den helt vildt skønne slå om kjole. Den er bare så cute. Den kan du jo selv bestemme, hvor meget og hvor lidt den skal strammes ind her. Jeg er hoppet i en small, og den har de her korte ærmer og så V-skæring her. Man kan jo putte en sød lille top eller mesh eller et eller andet indunder, hvis man har lyst til det. Printet er også lavet i en rigtig skøn nederdel, som ser sådan her ud. Og den er også lavet i en helt klassisk kjole. Wow, og så i den her fantastiske lilla farve.